Jeg hedder Stine Jørgensen, og jeg er nyuddannet arkitekt her fra sommeren 2022. Når jeg ringer til tegnestuerne, så det, jeg er mest nervøs for, det er måske at sige noget dumt, eller være irrelevant, eller ikke kunne holde en samtale kørende, så der bliver sådan en akavet stillhed. Altså, jeg er lidt nødt til at have den indstilling, at jeg har ikke noget tab på det, at jeg kommer igennem, og hvis det var et nej, så var det et nej i forvejen. Altså, og det eneste, jeg kan, det er at ændre et nej til et måske, eller et måske til et ja. Så jeg har selvfølgelig fået stillet nogle dumme spørgsmål, og bagefter sidder og tænkt, ah, det var måske ikke lige så heldigt, men det synes jeg ikke, at det er gået galt, fordi at de har i hvert fald set mit navn, og måske har de lyst til at gå ind og læse min ansøgning bagefter.